Det bliver farver nye verden nu, for vi er her fra morgenstunden i gang med at printe et øre af bioplast, som man ser her. Det kan kombineres med menneskelig væv, og så kan det faktisk blive til et ægte organ, et ægte øre. Drømmen er, at om få år vil du kunne printe organer, som i sidste ende vil kunne redde liv. Og med det kan jeg sige godmorgen og velkommen. Jeremy Pierre Gay, du er jo opfinderen bag den her, som man roligt sige, verdens mest avancerede 3D-printer. Ja. Og 3D-printer har vi jo hørt om i et stykke tid, men det her, vi nu kan stå faktisk og printe bioplast, som kan blive til et organ. Altså, hvor langt er vi fra at overhovedet kunne printe et velfungerende organ i dag? Det kan vi faktisk allerede i dag. Man kan printe en blære, og det er nogle mennesker, der går rundt i det med en blære i deres krop. Men de store organer som hjertet, de store avancerede organer, det tager lidt mere tid. Fordi man skal bruge flere celler, forskellige typer celler, og placere det på en rigtig måde. Og skal man komme med blod og muskler, så skal man træne organer. Så det er første trin til at kunne printe en rigtig organ. Brusk er lidt nemmere, fordi du har nogle celler, som skal ikke orientere. Så det er første trin. Næste trin, det er bare nogle organer, som er lidt mere avanceret. Når du siger blære, hvad mener du så i kroppen? Er det... Jeg mener, om 5-10 år, så kan man printe alle mulige organer. Så hvis du drikker lidt for meget, eller ryger lidt for meget, så er det lige meget, fordi du kan printe en ny organer. Så kan du have sådan en stående og komme ud på hospitalet og så simpelthen printe løs. Altså som sagt er vi jo i gang med at printe et øre af bioplast, vel at mærke. Det er jo ikke et menneskeligt væv her. Men hvordan fungerer det her? Så princippet er, at du printer den der øre med den bioplast, og så kommer du med celler, som bliver sprøjtet ind. Og den bioplast, den holder de celler i den rigtige sted, så de kan fusionere. Det tager 2 til 3 uger for de celler til at begynde til at fusionere. Og du kan efter implantere den organer ind i kroppen. Og efter 2-3 måneder vil den bioplast nedbryde, så den er væk. Og det eneste du har, det er bare de der celler, som har fusioneret, så det er en organ. Som vi ser her i video netop lige præcis, det der med cellerne og bioplasten, der kombinerer sammen. Ja. Og så vil bioplasten blive nedbrudt. Altså så man simpelthen, det er nu når jeg kigger på det her hvide øre, der er i gang med at blive printet her, har jeg jo nødt have det som øre. Men det forsvinder simpelthen igen med tiden. Ja. Det bliver brudt ned i kroppen. Er det sådan rigtigt forstået? Ja, lige præcis. Man implanterer det i kroppen, og så din krop vil nedbryde det. Og så man faktisk arbejder meget med plaster for at kontrollere, hvor hurtigt det skal nedbryde. Fordi princippet er, at det skal matche den hastighed, hvor celler kan fusionere og bygge deres egen struktur. Okay. Altså hvis man så siger det her med, altså det er jo ikke endnu lykkedes, kan man sige, at få sådan et øre her sat på et menneske, så det fungerer. Hvor langt er vi fra det, og hvad skal der gøre, for at det kan lade sig gøre? Ja, meget tæt på faktisk, fordi man har gjort det på mus. Men næste trin selvfølgelig på mennesker, så skal det have en masse tester. Men vi har 5-10 år frem til at kunne integrere en masse organer i mennesker. Så det betyder faktisk, at dit livsstil kommer til at være meget længere. Hvor stor en revolution er det? Men det er sindssygt, fordi prøv at tænke, hvis du går fra 90 år til 200 år til 400 år, så hvad det sker, det er faktisk i princippet, kan du leve for evigt. Så kan jeg leve for evigt, det er smukt, man sige. Mens du har stået og snakket her, så er printeren blevet færdig. Det har taget 18 minutter at få printet den. Kan jeg tage fat i den? Ja. Og den er ikke... Ups. Så har jeg altså fået mig et nyt øre, hvis det var, at mit skulle falde af her under liveudsendelsen. Det er meget godt lige at have sådan et i lommen. Man sige, du har jo også din seneste opfindelse af en 3D-printer, som kan printes super hårdt materiale, plast, som næsten er lige så hårdt som stål. Ja. Men det kan også godt bruges til kunstige organer. Hvordan er det? Ja, fordi det er meget vigtigt, hvad for en struktur du kan lave ind i organer. Så det der scaffold, den der struktur, som kan holde de celler på plads, vi har faktisk lavet nogle algoritmer, som gør det, vi kan... Så prøv at lukke, man kan lige prøve at holde det er næse, det der. Ja, det er næse, hvis man skulle være i tvivl, lige præcis. Så man kan lave nogle strukturer, som kontrollerer, hvor de celler de kan holde på plads. Og med at kontrollere det, så kan vi også kontrollere, hvor stærk objektet bliver. Ja. Så det kan man også bruge for andre ting, som reservedel for eksempel. Men det her, det er simpelthen sådan det hårde materiale. Kan det, altså vil jeg kunne printe, hvad vil kunne bruge sådan en hårdt materiale til i menneskets krop? Så i menneskets krop, så vil det være nogle implanter. Lige nu man bruger nogle titanium-implanter. Så kan du faktisk gøre det med det samme med nogle biomateriale i stedet for. Okay.
Der er jo også det her med, at man kan printe et hjerte eller et knæ, som du også snakker om. Altså, hvad skal der kunne nå for at kunne nå det her mål, som vi ser netop en ting her til det knæet, ikke? Ja. Hvad skal der til for at nå det her mål? Jamen, i dag med brusk og øre og næse, det er bare et type celler. Celler, de har en ryg, og de har en hud, og de skal orientere. Og hjertet er kompliceret, fordi du skal have de celler til at orientere, og de forskellige typeceller skal ligesom fusionere sammen. Plus du skal komme med mad til dem, så ilt. Du skal komme du skal kunne blande de forskellige celler sammen, og så træne. Så man skal bruge nogle robot til at træne hjertet er en muskler. Så det kommer til at ske. Det her bioteknologifirma vil tage dine celler fra din egen krop. De vil dyrke det i laboratoriet, få en masse af det. Vi kan gøre det der i dag. Men hvad vi kan ikke gøre, det her er at samle det igen, og så træne den organe. Når man har bygget den organe, trænet det godt, så kan man gå til sygehus og få det implanteret i sin egen krop. Og den gode med det er, det kommer fra din egen krop. Så du skal ikke bruge nogen medicin hele dit liv, hvis du har fået en organ fra en anden person. Og når du gør det i dag, det er ikke nok organer, og din immunsystem går ned. Det der med medicin, du skal til, det tager din immunsystem ned. Men det der, du har ikke brug for nogen medicin. Det er bare din egen krop. Sådan en her printer her, som du har været med til at udvikle, hvor svært har det været at udvikle den og opfinde sådan en? Ja, vi har arbejdet meget på kontrolteknologi, så vi har faktisk udviklet i Created Real, så det er mit firma. Vi har udviklet verdens første 3D-printing-processor. Så det er ligesom Intel, der gør for computeren. Det har vi gjort for 3D-printeren. Og det gør det, vi kan kontrollere så præcis. Det er det gør det, vi kan printe det der i 18 minutter. Det tager normalt 5 gange den der tid. Du nævnte det jo lidt før, kom lidt ind på det, men omkring det der omkring, hvor sikkert det er. Der er jo mange mennesker, der i dag venter på et organ. Her kan det jo, som du selv siger, på 18 minutter. Men altså, skal man være tryg ved det, når man putter det ind i kroppen, eller hvor sikkert er sådan et organ? Jamen det er det, jeg siger. Jeg tror, det bliver faktisk mere sikkert, det der med organ i dag, fordi det kommer fra dine egne celler. Selvfølgelig så skal man teste det, og det er en lang proces. Er det derfor faktisk, det kommer til at det er 5-10 år? Ja. Fordi om 5 år, så er teknologi klar, men det skal 5 år mere for at kunne se det i sygehus. Ved du hvad, det er meget, meget smukt, meget interessant at komme ind i et lille stykke ind i fremtiden her med kunstige ører og muligheden for evigt liv. Det lyder fantastisk for en fredag morgen. Tusind tak, for at du kom ind og viste din opfindelse her. Det var så lidt.